To me, the best possible taste comes down to keeping ingredients as fresh as nature gave them to me. It's simple, really. Cooking starts with cooling. De nye Miele Kog 7000 køleskabe tilfører fint køligt vandstøv, så du kan holde dine råvarer lige så friske, som de var bestemt fra naturens side. Du bevarer det perfekte klima i hele køleskabet, så maden holder sig frisk op til 5 gange længere. Bevar naturens smag. Det er kvalitet forud for sin tid. De nye K7000 køleskabe. Miele. Immer besser.